lykkes bare ikke. Straffekast. Ja, fint nedspil. Kunne man næsten til, eller opspil til Susan Thorsgaard fra Anne-Grethe Nørgaard. Der var trøjen, der er ved at forsvinde fra Susan Thorsgaard. Og så er det straffeskyt nummer 1, 2, 3. Og det er Anne-Grethe Nørgaard. Der sender Danmark på 29-11. Og vi er færdige med den her håndboldkamp, ja, så sender vi stafetten videre til 22-nyhederne. Den kommer med en vis forsinkelse rundt i det VM-opgør. Og i forbindelse med den her, der er der jo også sportsnyheder. Der var der så været reaktioner fra håndboldpigerne. Og der kommer mange flere slags nyheder, når klokken den bliver lige omkring de 23.00. Der har vi VM-studio direkte her fra Brasilien. Og mens du sagde det, der havde Sander Toft en flot redning, og Stine Jørgensen skal være rigtig glad for, at dommerne ikke så det rive i trøjen. Ja. Godt udkast fra Sander Toft. Christina Christiansen gør det færdigt. Der. Går faktisk fint med her ude i marken, Sander Toft, og med til at fordele bolden rundt. Måske en ny løsning. Ja, det skal ikke afskrive. Argentina op på 11 mål, som de også lavede i deres åbningskamp mod Sverige. Det var faktisk op på 12 og gik forbi det antal, de fik scoret i den første kamp. Og igen Pernille Larsen. Alt for flink. Skal vi så ikke bare være flink og lade være at kommentere på den afbrænder fra Christina Christiansen? Jo. Jan Pytlik ser også sådan lidt måbende til. Fire minutter igen. Et eksempel mere. Den var for svær at kontrollere. Spark i panden. Jeg sidder lige sådan og tæller lidt efter. Jeg ved ikke, om det kun er mig, der sidder med fornemmelsen. Jeg har Andreas Nørgaard noteret for 4 mål i den officielle statistik. Står hun kun for 3. På et eller andet sted er der noget, der siger mig ind i mit hoved, at Danmark skal have 30 mål. Det kan godt være, jeg regner lidt forkert. Nu har Argentina i hvert fald 13. Det var altså en håndboldkamp, der som forventet endte med en dansk storsejr, og selvom den ikke er helt slut endnu, så kan vi godt tage fat i aftens helt store tema, og desværre med negativ fortegn. Den alvorlige skade, som ramte Maj-Britt Kvisgaard mod slutningen af første halvleg. Vi kender ikke skadens omfang endnu, det så alvorligt ud. Og vi sidder alle hernede med en
forventning om, at hun er færdig ved dette VM. Dansk Håndboldforbund meddeler nu, at Christina Bille er blevet bedt om at holde sig meget klar hjemme i Danmark. Og det vil sige, du kan godt begynde at pakke kufferten. Og så vil der formentlig blive en lille test af det her knæ hos Kvistgaard meget hurtigt efter kampen. Men altså, der er kun to muligheder. Det er det indvendige ledbånd, eller korsbånd, og altså, det kunne man næsten se på billederne, og jeg skal ikke gøre mig til herover, hvor slemt det er, men det er så bare ikke godt. At hun er færdig i turneringen, det tror jeg ikke, der er overhovedet at tvivle om. Men det betyder jo i alle tilfælde, at Danmark i morgen må spille uden en decideret højrefløj mod Kroatien. Christina Bille kan ikke nå at komme herned. Vi har naturligvis mere om Kvistgaards uheld i VM-studiet senere i aften. Klokken 23. Og vi også ser frem til den store kamp, der venter for de danske håndboldkvinder. Den første store kamp, der venter i morgen mod Kroatien. Der bliver det alvor. Det er en kamp, der får enorm betydning for den videre færd ved dette VM. Bliver den tabt, så synes det er meget vanskeligt for Danmark at vinde den her gruppe, og dermed ja, så kan modstanderen i knockout-kampene, der begynder i 8-delsfinalen, blive yderst vanskelig karakter. Martina Christiansen med det, der formentlig går hen og bliver Danmarks sidste mål i denne kamp. Nået op på 6 scoringer. Det er mækkeren fra Tvis Holstebro. Anden kamp i dette VM er overstået for Danmarks vedkommende. 5 sekunder igen. Så ventede Bøllebank til Argentina. 31-13 bliver cifrene. Danmark fortsat ubesejret ved dette VM. Vi håber, de er det samme i morgen aften, når de har spillet mod Kroatien. Nu er det foreløbig farvel og tak her fra Brasilien. Der er nyheder her på TV2 om et øjeblik.